Velkommen til Helshuset, et af Kongens ældste hus fra 1754. Du kan, når du kommer til behandling, så kan du parkere på gaden herude, mens du er inde til behandling. Kom med, så vil jeg vise dig Helshuset. Når man kommer igennem porten her, så har man masser af muligheder for også at parkere her, og hen langs muren her og nede bagved hernede. Det eneste, det kræver, det er, at man lige tager en parkeringstilladelse, og den viser jeg dig lige inden for døren her. Og her har vi så indgangen til Helshuset. Parkeringskorten har vi lige her. Du tager simpelthen bare en, lægger din forrude, og efter endt brug, så sætter du den simpelthen bare tilbage igen. Nu vil jeg vise dig resten af Helshuset. Kom med op og ovenpå. Her har vi vores cyklige opholdsstue. Vi er mange behandlere i huset, så det kræver, at man egentlig helst gerne ikke taler mobiltelefon eller snakker højlydt herinde, fordi det er forstyrrende for behandlingerne. Men ellers, tag plads, og jeg kommer og henter dig. Hej.